tre trolde, troldefar og troldemor og lille oldebolle. Uff, sagde troldefar, uff, sagde troldemor, men den lille oldebolle sagde ikke spor. Uff, sagde troldefar, uff, sagde troldemor, men den lille oldebolle sagde ikke spor. Så, så er den færdig. Hvad for en skal vi så tage? Den der. Den. Okay. Så skal jeg sådan her. Sommerfuglen, sommerfuglen flyver rundt i stuen. Når den rammer ruden, syr den op på snuden. Sommerfuglen, sommerfuglen vil så gerne ud. Tommelfinger, tommelfinger, hvor er du? Ja, her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag, goddag. Goddag, goddag, goddag. Pegefinger, pegefinger, hvor er du? Her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag. Nå, så tager jeg en anden en. Og helt slut. Her er højre, her er venstre, her er maven, den er rund. Her på hovedet, hvor vi finder øjne, næse, ører, mund. Og med bag på sidder ryggen, og hvor ryggen den er slut, sidder nu min lille numse. Den kan slå en ordentlig prut. Vil du læse den her? Den kan vi også godt læse. Kan vi ikke læse den her færdig først? Se hvad der ellers er. Og den her. Klappe, klappe, kage. I morgen skal vi bage. En dejlig søsterkage. Dyppe den i fløde. Så smager den så søde. En til Klever, en til mor. En til far og en til bror. Og en til alle de andre. Hey! Yay! Så er der den her. Den er sådan her. Hjulene på bussen drejer rundt, rundt, rundt. Rundt, rundt, rundt. Rundt, rundt, rundt. Hjulene på bussen drejer rundt, rundt, rundt. Gennem hele byen. Vil du gerne lige læse den der? Nej. Ja. En lille ondulat, der gemmer sig. Den gemmer sig bag puden. Det er lille hamster. Ja. Den gemmer sig bag lampen. Lille sommerfugl. Mor, der spiller ikke spille. Der spiller ikke spille. Hvem er det, der gemmer sig bag puden? Det er katten. Katten. Hvem er det, der gemmer sig i kurven? Hunden. Hvem er det, der gemmer sig i akvariet? Fisken. Hvem er det, der gemmer sig inde i væggen?
lille mus. Jeg henter lige nogle her. Jeg henter lige to af mine bamser. Okay. Hvem er det? Lille edderkop. Men vil du gemme os op bag vinduet? Det er flagermusen. Slut. Mere? Okay. Hvem er det, der gemmer sig i akvariet? Fisk. Kan du huske, hvad fisken siger? Fisken siger. Musen. Piu, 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 piu. Flagermusen. Flap, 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 flap. Igen. Okay. Hvem gemmer sig bag gardinet? Lille andulat. Den siger, hov. Den siger, pip, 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 pip. Hvem er bag puden? Lille hamster. Pude. Hvem er bag lampen? Lille sommerfugl. Hvem er i akvariet? Lille fisk. Boble, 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 boble. Hvem er i spindelvævet? Edderkoppen. Kan vi ikke se en af dem nu? Kan du vælge en? Den der. Må du bemærket her, hvad der på loftet var? Det var en kæmpe ting, som cyklede rundt omkring. Det var et elefant, den var så elegant. Den havde en hale her, og en endnu længere der. Hey, det er dem, vi har haft. Skal vi lige til den her kæde? Det er Mester Jakob. Skal vi tage den? Ja. Mester Jakob, Mester. Jakob, sover du, sover du? Hører du ej klokken? Hører du ej klokken? Bim bam bum, bim bam bum. Skal vi tage den igen? Mere, Mester Jakob? Ja? Mester Jakob, Mester Jakob, sover klokken, hører du ej klokken? Bim bam bum, bim bam bum. Det var god. Så er der en tilbage, det er bjørnen sover. Bjørnen sover, bjørnen sover i sin lune bolig. Han er ikke farlig, når man blot er varlig. Men man skal dog aldrig på ham tro. Wow. Skal du have en hånd? Kan jeg lægge dem her til dig?